Bare tryk ind. Bare tryk op for os, Peter. Ja. Nej, du nåede det ikke. Var jeg for sent på den? Ja. Skal jeg sende smoke? Nej, hvorfor er det, de altid skal være knives? Det kan godt være, at det skal blive ud for overleve. Så gør jeg det også bare. Det er vist sammen med dig, Liv. Ja. Ej, det er ikke fedt. Jeg er ikke værd. Jeg skal få min kasse. Så Peter. Åh nej. Nej, Nick. Nej. Åh, fuck! Nej! Ja! Hvis jeg popper en smoke, så kunne det være rundt om, og så nok godt jeg se det. Jeg tror, jeg skulle have ramt dig lige i spidsen. Og så jeg gang med pop smoke, og så rammer du lige i ansigtet. Peter, han er nok den bedste af os tre. Hold nu, jeg siger, jamen hvor mange gange er det nødvendigt at sige det? Det var keder. Så sagde den. Jeg er Peter lige med geder. Ja. Drop syren som en fremad. Ja, jeg har lært på Xbox. Ja, endelig! Oh. No scope, eller... Det hedder det vel ikke, det hedder... Nej, hvad fanden hedder det? Quickscope. Nej, ja. I luften! Fuck, jeg kunne se det skud der. Jeg synes, det er rimelig fedt. Hold for. Men alligevel, det er nok fedt. Så skulle bare stoppe. Godt. Det var det for den her gang, drenge.